Hej med jer, og velkommen til en lille rundtur i det her lækre skibillede. En rundtur, der skal gøre os lidt klogere på to former for endelser. Nemlig den ene endelse, endelsen ene, som vi jo bruger, når vi har med navneords flertal bestemt form at gøre. Han tog skiene på og stavene i hånden. Det er meget godt. Skiene ender på ene, stavene ender på ene. Så har vi et navneord, en ski, en stav. Når vi så har flere af dem, og det har vi jo altså herovre, her har vi skierne, her har vi stavene, ja, så er det sådan, at det ender på ene. Navneord bestemt form flertal har den endelse. Her har vi et andet eksempel. Snifnuggene lå i lag nede i dalene. ene som endelse, og ene som endelse. Snifnuggene, dalene. Men der findes også en anden endelse, som lyder næsten magen til, men som alligevel er helt anderledes. Det er nemlig ende. I kan se, at vi har rammet d'et ind, for det betyder, at der er noget helt specielt med det her d. Den her endelse hører nemlig hjemme i forhold til udsagnsordene. Sneen kom dalende, skiløberen stod afventende på toppen, stigerne ud over landskabet. Her kan I se, at det er en anden endelse. Her er det ende, der er endelsen, og det er fordi, at her har vi at gøre med udsagnsordene at dale, at afvente, at stige. Og når vi så har den her form, så kalder vi den for den lange tillægsform, dalende, afventende, stigende ud på den her facon. Det er udsagnsord, som har d'et som deres endelse. Og hvis vi så går tilbage til skituren, ja, så kan vi kigge lidt her, fordi navneord i flertal, de har aldrig et d i deres endelse. Der kan være forskellige former for endelser med navneord i flertal, men ikke noget d. Hvorimod udsagnsord, som altså også har et d i udsagnsord, ja, der er der et d i den lange tillægsform. Han løb skrigende ned ad bakken. Det handler om måden, han gjorde det på. Det handler om handlingen. Det kommer af at skrige. Men vi kunne fortsætte sætningen med så at sige, og skrigene kunne høres langt væk. Ja, her kommer det jo af navnordet et skrig. Det er tingen, det er navnordet, vi har med at gøre her. Det er et skrig, og så har vi det i bestemt form flertal, skrigende. Og det kan være rigtig svært at høre forskel på, han løb skrigende, og skrigene kunne høres. Det er meget svært, så der skal man kende til grammatikken bag og vide, at hvor det handler om handlingen at skrige, han løb skrigende ned ad bakken, ja, så er der d i, fordi det er et udsagnsord. Og på den måde er vi næsten nået til the end. Der er også et d i the end. Men vi kunne jo lige tage en sætning mere med og sige, så kom vi sveddryppende i mål, forhåbentlig med skiene på. Sveddryppende, endte, endelsen, skiene, ene, endelsen, bestemt form, flertal. Og når vi nu er ude i bjergene, så kunne vi jo godt bare lige for sjov skyld slutte af her med at se på, hvad der kan ske, hvis nu man er så uheldig og tror, at man kan stå på ski, og så alligevel ikke rigtig kan få det til at du. Så kan det gå galt. Noget så grueligt galt. Og nu har I hvert fald haft chancen for at blive klar til at finde ud af, hvornår det er et navnord, skiene, altså ene, og hvornår det i virkeligheden bare er en handling, løbende på ski. Udsagnordet er centralt i spil. Faldende, trillende, tumlende osv. Ja, der er ikke det styr. Det giver ondt det der. Der er ikke det styr, som ikke findes i. Nå, pyt. Vi må videre. Jeg håber, I bliver klogere på det og fandt ud af noget i forhold til, at vi nu kan lave de øvelser, som ligger her på forskellige vis. Det var alt. Vi ses. Hej.